Jeg hedder Tina, og jeg er centerleder her i Frivilligcenter Cellier Perlev, og det har jeg været i 10 år. Jeg plejer at kalde det lidt fællesskabernes hus. Vi er sådan et foreningshus, så vi udlejer lokaler for et kontingent om året. Og hvis ikke de allerede er en forening, der er stiftet, så hjælper vi, og der siger jeg vi, for det gør mine kollegaer også, med at stifte en forening. Eller hvis du har en idé til et projekt, så hjælper vi også med det. Jeg synes, det er et fantastisk sted. Det er rigtig levende, og det er et dejligt hus at komme i, og der er åbenhed for alt muligt. Man kan idéer, man har lyst til at tage og gøre. Og så kommer der jo rigtig mange mennesker, det bliver jo brugt hele tiden, så det er meget inspirerende. Det skal ikke være på en bestemt måde. Og det gør vi, jeg tror, at mange andre foruden mig kan finde sig selv i at være aktive, altså og bidrage. Frivilligcenter, det er helt unikt. Altså, de er altid super søde og positive. Altså, er der et eller andet, så prøver de på at hjælpe. Det, der er afgørende med for mig, det er jo, at de har en lyst til at vil bruge nogle af vores tilbud, eller hvis man er som frivillig vil bidrage med noget. Og det er det egentlig, jeg koncentrerer mig om at få ligesom udfoldet. Der er ikke så langt fra tale til handling, og det synes jeg er faktisk rigtig rart. Selvom man føler sig en del af et fællesskab i den her lille gruppe, så lige pludselig så finder man ud af, at man faktisk er en del af et meget større fællesskab. Altså at wow, der foregår rigtig mange ting her, som jeg er en del af, og jeg er med til at få det her hus til at være det er. Men man er i et hus, så man føler sig hjemme, og man føler sig som en familie hernede nærmest. Fordi at der er altid nogen, som har været her og kender stedet, lokalerne og kan spare lidt og så videre. Det er meget specielt, fordi alle kan komme her. Døren er åben, og alle kan komme ind. Jeg får en glæde ved at se den måde, at folk de tager imod det her på, og den måde, de interagerer på, og finder sammen på kryds og tværs. Det her med at facilitere fællesskaber og mødes i grupper, det er noget meget andet, end det vi som samfund ellers gør, når vi har et menneske med et problem. Der kan vi tit komme til at blive meget individorienteret, og jeg hylder virkelig, at man mødes med nogle andre og ser, at der er flere, der har det på samme måde og kan lære hinanden, fordi det er jo i fællesskaberne, vi kan vokse. Jeg synes jo, at jeg fik temmelig meget hjælp efter min kones død. Og det gjorde, at jeg synes, jeg vil ikke sige, at jeg skyldte, men jeg synes bare, at jeg vil godt give noget tilbage igen. Det er ikke alene for at give noget, det er også lige så meget for at modtage noget. Jeg bliver så glad indeni, selvom det er sørgeligt. Jeg bliver så glad, for jeg kan se, hvordan de bare falder ned og sidder og hygger og snakker og spiser. Når man bliver frivillig, så giver det jo 2 ting. Den ene ting, det giver noget af en selv også, men det giver sandelig også noget for modtageren. Og det er jo ikke kun en envejs kommunikation. Det giver begge veje, både frem og tilbage. Det tror jeg, der er rigtig mange mennesker, der er glade for. Vi kan høre, når folk kommer herop, at de kan slet ikke forstå, hvorfor de ikke er startet som frivillige før. Altså for mig har det den betydning, at jeg føler, at jeg kan være med til at gøre noget for andre. Hvis vi skal køre det helt op på den store klinge, det er jo noget af det, Danmark er bygget af. Det er noget af det, Herlev er bygget af. Det er frivillige sjæle, ildsjæle, som vil og kan gøre en forskel for andre end dem selv. Jeg gør en stor forskel, føler jeg. Ja. Hvis du vil være med i en gruppe eller aktivitet her hos os som frivillig, så inviterer vi dig ind til en snak, hvor at vi ligesom finder ud af, hvorfor er det, du godt vil være frivillig i den her aktivitet, og passer den aktivitet til dig. Og så efter det, så får du sådan en lille velkomstpakke fra os med en lille, vi kalder det en frivillig kontrakt, men det er mere sådan, du ved, hvad er det, du laver her hos os, og så får du et velkomstbrev, og så bliver du indsluset her i vores frivillige gruppe, der hører med til den aktivitet.